seneste udvalgsmøde i Kultur- og Idrætsudvalget var der mange spændende punkter på programmet. Ved næste valg. Dermed er der indledt en valgkamp i Socialdemokratiet om, hvem der skal være den nye borgmesterkandidat. Men det påvirker hele byrådet, Peter Sind. Velkommen til Politik ved Bæltet. Tak skal du have. At der er usikkerhed omkring, hvem der er borgmesteren fra 2026, bliver det 1. januar. Ja. Men samtidig er der også meningsmålinger, som går lidt hårdt ud over jer. Hvordan tolker du den politiske situation for jer i øjeblikket? Jamen altså, man kan sige, der er sådan flere dele. Et, jeg er utrolig ærgerlig over, at Sten har valgt og ikke at genopstille. Jeg har haft et rigtig godt samarbejde med Sten. Og jeg synes, vi har opnået mange gode resultater sammen. Jeg kan godt lide, at vi laver brede løsninger, og det er også det, som Venstre gerne vil, når vi bedriver politik, at vi ligesom får lavet nogle brede løsninger. Men det er klart, det har jo så også gjort, at der er en vis form for usikkerhed om, hvem i Socialdemokratiet, der er borgmesterkandidat. Det er de så ved at finde ud af, og alt imens, at de er det, jamen så foregår arbejdet jo ufortrødent videre. Vi har rigtig mange ting på dagsordenen i de forskellige udvalg, Venstre er med i. Den politik, vi er sat i verden for at føre, har vi jo fokus på, så det vil vi også have i dag og i morgen og frem mod et valg. Vi gik til valg på forskellige pointer og forskellige politiske områder, og det er jo noget af det, vi også arbejder målrettet med i vores 4-årige periode. Så vi har hånden på kogepladen og er i arbejdstøjet. Politik handler jo om forlig, det ved jeg godt, men det handler vel også langsigtet, når jeg tænker på visionen for Fredericia. Ja, absolut. Er det ikke vanskeligere at sidde og skulle forhandle med en borgmester, uden at vide, hvem der er hans afløser? Eller er det så bindende aftaler, at man tror, de går videre til en ny borgmester? Altså man kan sige, nu laver vi jo budgetforlig og mange andre aftaler. Og nu nævner du selv visionen, som er en vision, der hedder 2033. Og der kan jo nå at være forskellige borgmestre, der kan komme og gå i den lange periode, for det er trods alt mange år. Så vi laver jo aftaler, som er relativt langt bindende. Og nej, det er ikke svært, fordi jeg synes, vi er professionelle og fokus på opgaven. Det er klart, Sten har jo truffet sin beslutning og kender sin udløbsdato, hvis man kan sige det på den måde. Men jeg synes, vi har fokus på indhold, vi har fokus på den politik, vi skal bedrive. Og det koster at tage ansvar, som du også var lidt inde på i forhold til den meningsmåling, som du også var inde på i din indledning. Jamen det koster et at være i regering som parti. På landsplan har vi jo set, at Venstre har haft nogle hårde år, ikke kun med regeringsbærende ansvar, men også med nogle personudfordringer. Så det har kostet, og det tror jeg også, at vi har accepteret rundt om i landet, at de meningsmålinger, vi så for år tilbage, det er ikke dem, vi ser lige nu. Det betyder ikke, at vi ikke kan komme tilbage, for jeg er meget, meget fortrøstningsfuld, når jeg kigger på, hvor vi er i dag og hvor vi skal hen af. Og der arbejder vi bare målrettet på at tage ansvar for vores by her i Fredericia, for den politik, der er nu og i fremtiden. Den sidste voksmedieundersøgelse, rent landspolitisk, den siger, at I har et tab på 3,3%. Ja. Kan man overføre det direkte og sige, at I får 3,3% færre stemmer her i Fredericia? Det tror jeg ikke, man kan. Det er svært at vide også nu i forhold til, hvad betyder det, at man historisk er gået i regering med Socialdemokratiet. Det er sådan et parameter, vil jeg sige. Det andet er jo, at der er nogle meningsmålinger på landsplan. Hvordan slår de igennem lokalt? Det synes jeg også er meget svært at sige. Ved seneste kommunalvalg, jamen der fik vi jo et noget bedre valg, end selve meningsmålingerne sagde på landsplan. Vi fik næsten 22% af stemmerne i Fredericia, hvor meningsmålinger var noget mindre på landsplan. Så jeg tror ikke, man kan overføre det en til en, men man kan selvfølgelig sige, når folk tænker og taler om Venstre, så er det da noget, man er bevidst omkring, hvad er det, der sker på altså, folk har jo fuldt processen omkring Jakob Ellemann, folk ved jo godt, at Løkke har stiftet et nyt parti, og vi i regeringen, Socialdemokratiet, alt det kender vi jo alle sammen godt, men omvendt så er der også et lokal Venstre, som jo har nogle andre dagsordner og bedrive politik med nogle andre briller på, ikke at vi ikke er med i Venstre på landsplan, og vi har et liberalt udsyn, og vi tror på den politik, men ofte er lokalpolitik også noget mere pragmatisk og meget mere jordnært, frem for at det er en ideologi, der styrer alt, hvad vi gør og siger. Der er vi meget mere pragmatiske, så jeg tror ikke, man kan overføre det en til en, og det så vi også ved seneste valg, det kunne man ikke. Jamen det er jo det, der egentlig undrer, fordi når Venstre går i regeringen med Socialdemokratiet,
Så det er jo lige før, man også kunne tro, at de er det her i byrådet, fordi der er jo ikke nogen tvister, som i hvert fald kommer til offentlighedskendskab mellem Socialdemokratiet og jer. Så hvorfor er det så galt, at Venstre som landsparti er gået i regeringen? Jamen altså, man kan sige, at vi har haft flere ting, hvor vi så forskelligt på det i forhold til Socialdemokratiet. Der har været sådan flere ting i de seneste år. Der var også budget, vi ikke var med i, fordi vi så simpelthen forskelligt på inklusion i folkeskolen. Vi synes, at man skal inkludere noget mindre, hvor man ønsker at inkludere mere i folkeskolen. Det ønskede vi ikke. Det var blandt andet en af de grunde til, at vi ikke var med i det budget for et par år siden. Så vi har selvfølgelig sværdslag. Vi har selvfølgelig forskellige, kan man sige, måder at tænke på. Men jeg tror også, at det, der er fælles for både Socialdemokratiet og Venstre, det er den der ansvarsfølelse af, at vi vil godt være med til at tage et ansvar. Selvom vi har en ideologi, vi har en stærk tro på vores politik, så vi også helt naturligt ønsker, at vi at tage et ansvar. Og ansvar, det koster også, både når man er i regering, så får man jo nogle politiske tæsk, hvis man kan sige det på den måde, og man bliver udfordret og testet på sin politik på en helt anden måde, end hvis man sad og ikke havde hånden på kogepladen. Fordi det er altid nemt at brokke sig. Det er altid nemt at skyde skylden på andre, men det at lægge hånden på kogepladen og sige, jeg vil godt tage ansvar, selvom det ikke er sjovt altid, selvom det er et budget, hvor man skal skære, og hvor man skal flytte nogle penge fra nogle områder, men vi synes, det er ikke sjovt at gøre, så synes vi i Venstre, og det tror jeg også, det er sådan i Socialdemokratiet, at det at tage ansvar, det er også selv i de svære tider at gøre noget ved det at træffe nogle beslutninger, som ikke altid er populære. Det koster, og det er det, jeg tror blandt andet, man ser i forhold til Venstres meningsmålinger på landsplan. Både i regeringen, men også her, fordi her tager vi jo også ansvar. Hvorfor er det ikke omvendt? Det, jeg tænker på, det er, at når man tager ansvar, det må jo påkalde respekt. Ja. Og sådan, jeg kan sige, jamen, det parti gør nogle ting, som er nødvendige, derfor vil jeg stemme på det. Ja. Er det ikke en undskyldning at sige, at vi tager ansvar, og derfor taber vi stemmer? Nej, jeg synes, det er en forklaring. Omvendt, så kan man jo sige, at den måling, du også refererer til lokalt, jamen, det er jo også en måling, hvor der er rigtig mange, der ikke har taget stilling til, hvad de vil stemme. Og det tror jeg blandt andet handler om, at der er stadig 1,5 år til valget. Jeg tror, der er rigtig, rigtig mange, som ikke tænker, hvad skal vi stemme til kommunalvalget, fordi det ligger om 1,5 år. Så der er jo rigtig mange mennesker, som stadigvæk skal gøre sin stemme op. Og vi er jo i dialog med rigtig mange borgere, både på telefon og mail og til møder, og ønsker jo hele tiden at forstå, hvad er det, den enkelte fredsianer oplever i forhold til sin hverdag, og prøver at gøre den hverdag så bedst som overhovedet muligt. Så jeg tror delvist, så koster det at tage ansvar. Det er ikke en dårlig undskyldning. Det tror jeg er sandt nok, men omvendt tror jeg også, det giver meget respekt. Og den respekt, den håber vi jo også giver udtryk, når vi kommer til valgdagen, at de mange mennesker, som ikke har besluttet sig for at stemme endnu, og hvad de vil stemme på, at de kan se, at dem, der tog ansvar, dem, der tog ansvar for de svære beslutninger, at de også skal have en stærk opbakning. Og jeg vil også sige, at vi er jo fortsat i den måling det andet største parti, og har fortsat en fornuftig opbakning. Og det synes jeg også er positivt, trods alt. Og jeg er et meget positivistisk menneske. Jeg har en stærk tro på, at det vi gør, det også er det rigtige. Men det er det lange seje træk. Der er ikke nogen nemme pointe i politik i min bog. Peder Tind, tak fordi du kom. Det var så lidt.